Dagbladet Roskilde Tidende bragte fredag den 29. oktober nyheden om, at henholdsvis sælger og køber havde underskrevet skøde til den grund, hvor Ishøj Menighedsråd vil opføre en kirke. Per Madsen, du siger, at vi har brug for en kirke og dens etik. Hvad mener du egentlig med det? Jeg mener, at kirken har været en kulturbærer i det danske samfund i århundreder. Og vi kan ikke fortsætte vores kulturelle udvikling, uden at vi har denne meget væsentlige del med af et hvert samfund og enhver bys udvikling fremover. Og derfor er det også vores store interesse fra byrådets side at give nogle muligheder for den danske folkekirke at blive placeret så centralt som muligt i en ny by som Ishøj. Når vi nu hører tallene, besøgstallene i kirkerne andre steder fra, så meldes der jo om vigende besøgstal. Hvorfor lige Ishøj så? Vi er en kommune med 21.000 indbyggere, og man har en tommelfingerregel om, at man skal have en kirke for hver gang, der er mellem 5.000 og 7.000 indbyggere. Vi har to små middelalderkirker fra 1100- og 1200-tallet, som hver for sig er på størrelse med et større parcelhus, og det giver problemer for mange af de kirkelige handlinger, der skal foregå. Så det er et udpræget ønske hos en stor del af byens befolkning, at også den danske folkekirke får del i den bydannelse, der er sket her ved Ishøj. Det er grunden lige bag ved dig, der er tale om, og hvordan har du det med at afsætte den sidste grønne egentlig grund nær bymidten? Fra slutningen af 60'erne, da vi begyndte at se idéskitser til etablering af Ishøj Bycenter, har der hele tiden stået kirkebyggeri på de forskellige skitser, der har været. Og denne grund, som ligger her, og er en del af en større grund, den kan indeholde lige så meget som det areal, hvor Forum på Frederiksberg ligger. Det tænker man ikke umiddelbart på, når man ser grunden. Og det er altså knap en fjerdedel af denne grund, der bliver udlagt til kirkelige formål. Resten af grunden skal bruges til det samarbejde, der er imellem kirke, altså mellem menighedsrådet og byrådet, og til andre kulturelle opgaver, såsom medborgerhus og lignende. Men jeg tror, at det finder en helt speciel løsning her i Ishøj, det har vi tradition for, at vi kan klare. Og med de idéskitser, vi har set fra arkitekterne Wohler, så har jeg de bedste forhåbninger om et meget smukt og godt harmonisk byggeri, både vedrørende kirkebyggeriet og også vedrørende de øvrige kulturelle aktiviteter. Skal den kirke, når den kommer her, fuldstændig aflaste de kirkelige handlinger, der tidligere har fundet sted op i byrådssalen? Jeg har det håb, at vi ikke behøver låne byrådssalen ud til søndag efter søndag til kirkelige handlinger i en interimistisk kirkesal. Den har fungeret godt, men det må være det rigtige at få en kirke, som har det, som den kirkelige atmosfære skal indeholde.